ledere, ikke fra dig. Uanset hvad, så er menneskeungen vores nu. Og vi kan slå dem ihjel, hvis vi har lyst. Skulle jeg stå her i jeres hundehus og bede om noget, der retmæssigt tilhører mig? Husk, at det er Shakan, der taler. Og det er mig, Faxia, som svarer dig. Menneskeungen er min. Jeg fandt ham, og han skal ikke dø. Tag af! Du skal være sådan en unge, så skal jeg sælge en stor, stærk og flot lise. Tag bare sådan. Kalle Kæler hen til Bakke. Straks. Du får se, hvad Ule Flokken siger til dig her. Jeg forbinder i ham, før eller siden. Jeg kommer til dig.
Shere Khan kommer tilbage. Har du virkelig tænkt at beholde ham, Raksha? Beholde ham? Han kom hertil. Lille, hårløs, ensom og sulten. Selvfølgelig har jeg tænkt mig at beholde ham. Læg nu stille, lille frø. For det er, hvad jeg har tænkt mig at kalde ham. Mowgli. Frø. Og ingen skal få lov til at gøre min lille Mowgli noget. Jeg har følelsen for. Jeg prøver at tage mig gerne at lære mig. Vil du have talt?
En til to, siger Fødeover fra Lindsum. Vi skal have en til. Flere kom fra. Vi skal bruge en til. Hvem mere end vil du beføre ordet for? Kom nu, Bujona. Ingen? Vi skal bruge en til. Jeg undskyld, jeg kigger dig. Baloo har blivet stor oven i det, da der ikke er en fed og fræk kultur, der siger netop at dræbe det ikke langt herfra. Så kunne du ligesom dræbe en tyr, eller hvad? Ja, hvis du vil dog, kan jeg godt vise dig, hvordan. Så hvad siger det fri folk til forsen? Alt det er jo enstemmelse for noget. Jeg accepterer mennesker. Hvad? Hvor bor I udfordrer mig, Chikan? Ingen udfordrer dig, Chikan. Det er loven, som er sat. Jeg er på vej, Sulte. Jeg er på vej. Men hvis jeg kan, så ikke jeg det. Det er jo for tiden, min Sulte. Men her lover jeg dig, Sko. Du kommer aldrig til at vokse op. Jeg kommer tilbage. Shakan kommer tilbage. Men du gør det på mig. Hulte. Vokse. Hvad skal menneske bare være med? Han skal hedde Mowgli. Mowgli? Søn af Raksha? Du er en af os nu. En af det frie folk. Mowgli! Det gør ikke ondt.
Igen! Ja! Vi gør det bare ikke! Din nar! Hey, vi bryder os ikke om ordet nar! Super nar! Kom nu tilbage, Morten! Nej, jeg kommer aldrig tilbage! Jeg hader dig! Kom tilbage, ellers får du bare flere bryg! Hvordan synes du selv, din brygemetode fungerer i tider? Min skål er en menneskål. Og han er nødt til at lade på tungens lov. Du vil gerne se hans lille hoved på rumpen. Alt vi snakker om lov, men vi skal slå på den. Er der nogen, der er for lille i tungen til at blive slået ihjel? Nej, det tror jeg ikke. Det er derfor, jeg lærer ham lov. Jeg chatter til ham. Meget forsigtigt chatter til ham. Hey, nej, glemmer den. Forsigtigt? Det er derfor, du er en forsigtighed. Det er på grund af din forsigtighed, han er helt hævet i hovedet. Det var, at han bliver slået sønder sammen med mig. Som alle til ham. Thank you.
det så nu? Ja. Ah, Chakan, jeg er så sulten. Kunne ikke spise den anden, Chakan? Tabaki, har jeg ikke sagt, du skal være stille? Jo. Undskyld, men du hører ikke, hvad det er, siger. Kan ikke få et øjebliks arbejdsro, din arbejdsleder. Jo, undskyld. Vi har bare gået siden solopgang. Og den eneste spisepause. Sig mig, hvad skal vi overhovedet her? Du har en uafsluttet forretning med Ulveflokken her. Ulveflokken, de tænder på menneskebarnet. Jeg svor, at jeg vil komme tilbage. Og her er jeg. Okay, altså,
Hvad skal jeg så hedde? Hvem er det? Hvad var det, du sagde på? Mowgli! Hvor er det der, det navn, det du er bare ikke! Loppe, tænker du det samme, som jeg tænker? Jeg tænker præcis det samme. Mobbe! Ja, for lækker, du hedder Mobbe! Altså, jeg har aldrig indgået med Ava før. Well, it's your lucky day. Hvad, har du mange bananer på dig? Bananer? Ja, så du ved de der coole gadgets, som man kalder bananer? Min far, han har flest bananer i hele verden. Hvad skal du med alle de bananer? Say what? Altså, mener, hvad skal du med alle de bananer? Altså, man har ikke brug for flere bananer, man kan spise. Åh, Dan, du har meget at lære, mand. Bananer make the world go round. We got style, we got class. We got bananas up your ass. Everybody, rock your body. Everybody, rock your body right. Backstreet's back, alright. Oh my God, we're back again. Everybody saying, gonna bring the flavor, show you how. Got a question for you, better answer now. Am I original? Tag det roligt. Altså, jeg har bare lige mødt dem. Det
tæsketid, Mowgli. Eller må du ikke slappe for Baloo? Er du bange for den her, Mowgli? Hele junglen vagter jer.
Det er ikke min flok længere. Jeg har ikke noget med den at gøre. Det er Kela, som beskytter Mowgli. Han er stærk. Han er ridderulven. Han så var lov. Så må jeg jo bare finde en ny neder. En, der er ung og stærkere, som kan se klart. Ja, måske. Hvorfor ikke dig, far? Mig? Ja. Kunne du ikke tænke dig at lede ulveflokken? Vær leder af det frie folk! Skulle jeg være leder af det frie folk? Med det hjælp fra Shakaan, så helt fri bliver jeg jo nok ikke. Hey! Er du med mig, far? Mennesker har intet at gøre her. Eller hvad? Jamen, de skal dræbes. Eller hvad? Mowgli skal dø. Eller hvad? Jo, men det går jo ikke. Akela er stadig stærk. En kamp mod ham vil bare få tingene til at skille. No! Time out! Så. God, Misha. Sød, Misha. Eller hvad? Der! Du skal ikke tage dig af hende. Du behøver ikke at slås. Det er kun de dumme, der slås. Det svarte, de er fejl ligesom mig. Det vi gør, det er, at vi lægger en fælde for den gamle ulv. Vi ydmyger, ja, vi gør ynken i alle andres øjne. Og så svuber du ind og overtager pladsen som lederulv. Lederulv en farve. Du kommer altid at holde dig tilbage med at udlevere Shakaans retmæssige bønne. Det bliver en rigtig god lederfarve. Tror du det? Vi er sammen blod. Du og jeg. Samme blod. Du og jeg. Så der har vi grund til menneskene tilbage til junglen. God jagt, Shakaan. God jagt til Kela. Store, jeg mener gamle leder af det frie folk. Stadig ung nok til at forsvare mig selv. God jagt, far. Hvad laver du her? Sammen med tiger og chakaler. Hvad laver du her helt alene, Kela? Har flokken forladt dig, Akela? Hvad er det, I vil? Det gode jagt, gode bidder. Jeg var lige ude og promenere mig selv, og så synes jeg, jeg har hørt noget mennesker. Ja, det er vel ikke så sært, at jungen taler om det, som tror. Så er mange slags mennesker. Kun én slags. Den, der skal dømme. Jeg har hørt om dyr, der strejfer omkring ned os menneskene om natten. De siger, at nogen stjæler deres spædbørn. Jeg lærer, hvor jeg vil. Og hvordan jeg vil. Du har ikke sendt det sidste til mig, Bagheera. Shikan! Hvor er Mowgli? Ja, han er med Baloo. Okay. Okay, Akela. Jeg tror, jeg skulle opleve den dag, hvor ulv kom ud, ulv. Der kommer en tid, hvor man gør klogt i at tælle sine venner. Jeg tror, den dag kommer snart. Og der er ikke så mange tilbage. Men du har været en god leder. Ja, gennem mange regntider. De fleste kan ikke engang huske deres seneste måltid. De lever som om hver dag var deres sidste. Men alt det had. Jeg forstår det ikke. Jeg ved, jeg er gammel. Jeg ved, der kommer en ny tid, men jeg tror, jeg håber, at menneskene og dyrene kan finde en ny måde at være sammen på. Det er en smuk drøm, Kela. Men jeg tror ikke på det. Men Mowgli, så... Mowgli er ikke ligesom andre mennesker. Er han en af os? Godt, du kom tilbage. The bare necessities, the simple bare necessities. Forget about your worries and your strife. I mean the bare necessities, the mother nature's recipes that brings the bare necessities of life. Wherever I wander, wherever I roam, I
Jeg kan dem alle sammen. Lærerøv. Vi er samme blod, du og jeg. Og fuldes. Tjen gong gæ, hvor er vi lige det? Bandernes. Er vi så godt, jeg kan? Og så slangernes. Ingen gør det, du det. Hvad siger så? Det er dårligt, mor. I dag kommer vi til at skabe den gamle lærer en varm tanke, mor. Dag, så kommer jeg til at få det spændeste tøj og bare alt de bananer, jeg har lyst til. Ja, men nu skal du høre på mig, ja, for jeg har lidt dårlige nyheder. Og så skal jeg bare køre over i junglen i den fedeste bil, og så bare kigge fingeren til alle dem, så bare ser folk datterlige ud. Det skal blive så nice! Dag, du har været sammen med aberne, hva'? Bare jeg ved uden lov. De er super nice, mor. Skamla. Er de super nice mod dig, hva'? Ja. Hør her, menneskeunge. Jeg har lært dig lovene for alle af junglens folk. Undtagen abefolk. De har hverken lov eller sprog. De er fremmede. De bruger ord, som de hugger for andre. De er onde, åndssvage og skamløse. Forstår du det, Mowgli? Vi drikker ikke der, hvor aberne drikker. Vi jager ikke der, hvor de jager. Og vi dør ikke der, hvor de dør. Forstår du? Nej. Aberne slår ikke hinanden. De har det bare sjov hele tiden. Men man skal heller være sammen med dem, der står her for bryden af dig. Din tid med lejr er slut, Mowgli. Nej. For jeg stikker af, så snart jeg får sagt, du kan ikke stikke af fra det her, Mowgli. Hvad er det, du tænker? Du er også sur på mig. Shhh. Jeg bliver godt ved dig. Men jeg har lidt dårlige nyheder. Så jeg kan have dem tilbage. Så kan jeg? Og jeg skulle da lige glad. Lillebror, jeg tror ikke, du har hørt, hvad der gælder sig. Jo, jeg har hørt det godt. Shere Khan er farlig for dig. Tiger, nej. Ingen har lyst til at møde Shere Khan. Ingen gang jeg. Kan du bare komme an? Du kvækker som den frø, du er. Jeg er lige så far som dig. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Ingen kalder Bagheera far, jeg slipper levende fra det. Har du ikke selv sagt, at jeg en dag skal dræbe Shere Khan og smide hans tigerpels på rådskøben? Jo, det har jeg sagt. Men er det allerede nu, lille frø? Er du stærk nok til det? Skider på, om jeg er stærk nok. Jeg gider ikke høre mere på jer. De er dine venner, mor. Jeg er på hjælter. Hvorfor lader jeg mig så ikke gøre, som jeg vil? Fordi vi holder for meget af dig. Derfor er jeg sgu lige lagt meget godt af mig. Men du kan ikke løbe fra det her, Mowgli. Mowgli, kom tilbage. Lille frø, tilgiv mig. Kom, Pelu. Han skal nok komme tilbage. Jeg er ingen telt. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are uneven when you're down, when you're strange. Faces come out of the rain when you're strange. No one remembers your name when you're strange, when you're strange, when you're strange. People are strange when you're a stranger. Faces look ugly when you're alone. Women seem wicked when you're unwanted. Streets are when you're strange, faces come out of the
Thank you.
søger et menneske som dig herude i junglen. Altså, jeg hører lige så meget hertil som alle andre. Siger du det? Hvorfor spørger du? Bare så helvedes nysgerrig. Sådan kender jeg en kobra, som gerne vil møde dig. Jeg holder mig langt væk fra giftige slanger. Man kan ikke stole på. Er du ret i? Men kobraen siger, hun har noget, som man så gerne vil op på sit liv for at se. Hvad er det for noget? Kan det spise? Nej, det kan ikke spise. Så alligevel er det kostbart at være død for at synes mest. Hvad er meningen med at dø for noget, man ikke kan spise? Jeg tænker anderledes, siger kobraen. Det der gør mig så nysgerrig, for du er jo et menneske, ikke? Jo. Ja, vel. Kan jeg stole på dig? Vi var samme blod, tror jeg. Så hun har jeg spist aftensmål, selvom det var dejligt for lidt dessert. Skal vi langt væk? Ikke langt væk. Langt ned. Kommer du eller hvad? Hvorfor er det sådan at dræbe den menneske, unge? Jeg vil ikke bare dræbe ham. Jeg vil have hævn. Kender du det her? Kender du smagen af det? Så ved du, at det ikke bare nok kan knæske, slumre og sluge ham. Ligesom til bare. Når jeg vil have hævn, ikke over ham, men over dem, som hjalp og beskyttede ham. Jeg vil se Akela vanære. Knus! Knus! Ydmyget! Undskyld! Er du med, far? Ja! Er du med mig? When you were young and you if this ever-changing world in which we're living makes you give in and cry, say live or let die.
ske. Det er ikke så mange djungles dyr, der kommer her. Men så uden nok en slange. Åh, se paradis. Hvad med mennesker? Hvor er mennesker her? Kun dig. Hvad så? Hvad skal vi nu? Vi er på vej til et hemmeligt sted, og du må love mig, at du viser det til mig. Hvorfor er det hemmeligt? Lover du? Ja, ja. Men ingen må behagelige overraskelser. Nå nej, hun har lovet ikke at røre dig. Kom nu. Hun? Hun har været en slags lærermester for mig. Kom nu. Meget betrygt. God, ja. Er du fra byen? Byen? Der er ikke nogen by, der findes ikke længere, det har jeg jo sagt. I er alt for unge. De kommer aldrig til at forstå det. Byen har altid eksisteret. Den eksisterede længe før min farfars farfar, og den kommer til at eksistere længe efter også er døde og borte. Hvad er det for et pattedyr? Vi havde en aftale. Ingen panik. Jeg skal bare se lidt nærmere på ham. Jeg forstår ikke helt, hvad du mener. Men... kom. Hvad er det for en? Se fra. Du kan jo godt. Jeg hedder Morgli. Frøl. Ja. Hun er mit flok, men jeg er menneske. Og hvem er du så? Jeg er Kartu. Jeg er doktor og et lille skat for mig her. Kosper hedder der desværre blev glemt under krig. Meningen var ikke, at du skulle... Hvad er du så bange for? Kan ikke få lov at se lidt min... Det er vist ved at tage en lidt speciel brænding, det her. Hold fingeren fra ham, han er min! Så vi havde en aftale. Hvad sker der, altså? Vi er samme blod, du og jeg! Hvad tænkte du på, at du kom med ind? Tænkte du på, at du kunne skrive mig? Nogen slå ihjel den her? Ja, det troede jeg, du kunne fortælle mig. Du er et menneske. Eller hvad? Nej, vi smutter. Jeg beklager, vi så det gik som forventet. Ja, vi tager den her med os. Men du kommer ikke til at beholde den særlig længe, menneske. Der kommer til at blive slået ihjel og dræbt på den sten. Det er døden!
Hvor er det, at nogen slår ihjel? Hvorfor faldt den her? Mennesker samler på dem. Hvorfor det? Men de siger, de er så vigtige, og de laver krig for at få fat i dem. Altid en krig og død, når man snakker om mennesker. Men ikke når man snakker om dig, Morten. Så er du sikkert mennesker, så. Hvorfor slår du dem ikke ihjel? Jeg dræber kun, når jeg er sulten og bruger mad. Jeg giver ikke mad. Den er ingenting. Gæm dig, Morten! Nej! Vi ser, hvis vi siger det her, vi ser, hvis vi ligesom mig, så bliver du skuffet, Morten, det lover jeg, der kommer nu med! Nej! Jeg vil vide det! Hallo! Så går jeg. Hallo hernede! Ej, den skal bare lige også selv. Hvad med hvad? Ej, den skal bare lige også selv. Are you human? Vi er samme blod! Ej, den skal bare lige også selv. Put it down. Put it down, right now. Put it down. Stop it right there. Put it down. Put the gold down. It's gold, Sergeant. Solid gold. Where did you get that gold from, boy? Get down! No! No, come on! Come on. Stay with me. Get down, sir! Did you ever stop to notice all this blood you shed before? Did you ever stop to notice this crying earth, this weeping shore? That you place your only son. What about flowing fields? Is there a time? What about all the things that you said were yours and mine? Did you?
hvis du svinger den her ned, så hjælper vi dig. Hvad er det? Det er et hylrør. Hvad er der inde i? Det er sådan en slags saft. Saft? Det er overhovedet ikke farligt. Se, shoppen rækker den. Og se, kloppen drikker det også. Det er ikke en skid farligt. Nej. Åh, for fanden. Se, nej. Mobbe. Hvad er shoppen? Hvor skal mobbe hen? Han skal da til bananrepublik. Nej, nej, jeg kan ikke. Hvad nu? Hvad giver? Hjælp mig. Ja. This hit that ice cold Michelle Pfeiffer, that white coat. This one for them hood girls, them good girls, great masterpiece. Stylin', wildin', living it up in the city. Got chucks on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. Too hot, hot dang. Don't find me too hot. Make a dragon wanna retire, man. Too hot. Say my name, you know who I am. Too hot. Am I mad about that money break down? Girls hitch, hallelujah. Girls hitch, hallelujah. Girls hitch, hallelujah. Cause Uptown Funk gonna give it to you. Cause Uptown Funk gonna give it to you. Cause Uptown Funk gonna give it to you.